naturligvis er et spændende formidlingstilbud til børn og unge med det sigte, at flere bliver opmærksomme på naturens forunderlige verden. Gennem jagt, fiskeri og madlavning i naturen får børn og unge i landets daginstitutioner, skoler, SFO'er, spejdertrupper og andre fritidsorganisationer mulighed for at fordybe sig i læring og oplevelser i naturen. I landets jagtforeninger skabes der mange spændende arrangementer for børn og unge, og det vil blive naturligvis gerne støtte op om. I jagtforeningerne findes der desuden mange dedikerede formidlere, som nyder at fortælle om deres passion for jagt. Netop passionen er det bærende i bliver naturligvis arbejde, og derfor vil vi gerne samarbejde med jagtforeningerne. Bliv naturligvis har mulighed for at støtte op om de enkelte formidlere i lokalforeningerne og samtidig hjælpe til med afholdelsen af arrangementer. Derudover har man som forening mulighed for at bestille Bliv naturligvis formidlingsmaterialer hjem, søge midler til eksempelvis bålgrej og fryser og ikke mindst afholde og deltage i formidlingsarrangementer. Når en jagtforening afholder arrangementer til fordel for børn og unge, bidrager det til en positiv synliggørelse af jagtforeningen i lokalsamfundet. Det forstærker også den gode fortælling om jagten i Danmark. Sidst men ikke mindst opnår man som forening en unik mulighed for at etablere gode bånd til andre jagtforeninger via Bliv Naturligvis. Vi håber derfor, at du og din forening har lyst til at indlede et samarbejde med Bliv Naturligvis. Du kan læse mere om projektet på blivnaturligvis.dk, og har du allerede nu mod på at starte som Bliv Naturligvis formidler, så send en sms til 1919, hvor du skriver Bliv formidler, samt dit navn og telefonnummer. Så bliver du ringet op, og vi tager en snak om, hvordan vi kan indlede et samarbejde om spændende arrangementer. Vi ses forhåbentlig.